I denne video vil jeg vise, hvordan man finder ligningen for en ret linje ud fra to punkter med programmet GeoGebra. Man starter programmet GeoGebra op. Her er koordinatsystemet, og man indsætter første punkt. Det har koordinaterne minus 2,3. Enter, og punktet A afsættes her med koordinaterne minus 2,3. Punktet B skal indsættes. Det har x-koordinat 5,3. Det skriver man som 5.3. Man skriver et komma for at adskille, og derefter kommer y-koordinaten, der er minus 0,5. Skrevet som minus 0.5. Enter. Her kan man se de to punkter i koordinatsystemet A og B. Og når man skal finde den rette linje gennem de to punkter, vælger man knap nummer 3 med linjer gennem to punkter. Og her vælger man det øverste linje gennem to punkter. Man aktiverer punkt A, og derefter går ned og aktiverer punkt B. Og nu er ligningen for den rette linje skrevet ud til venstre her, og den rette linje er tegnet. Ligningen for den rette linje er skrevet på normal form, og vi ønsker at skrive den på hældningsformen. Det gør man ved at højreklikke på ligningen og vælge punktet ligning y ax plus b. Her kan man nu se, at y-aksen skæres i 2,04 det passer fint med koordinatsystemet, og at hældningen er minus 0,48. Minus, fordi linjen hælder nedad, og 0,48, fordi hældningen er 0,48. Slut.